Som I kan se her, der kan I se, at Achilles bevæger sig meget sådan adræt i forhold til Hector. Hector han virker ikke så skide overlegen lige nu. Lige her kan I se, at Achilles han er fysisk overlegen på den måde, at han kan hoppe meget højere, end et normalt menneske kan. Som I kan se her, er Achilles meget sådan overlegen. Han er meget sådan, meget særpræget måde at kæmpe på. Han gemmer sig sådan ikke bag til skjold, som Hector gør hele tiden. Som I ser, så har han igen den her særpræget måde, han kæmper på, bare for at vise sig frem på alle tænkelige måder. Lige her kan I se, at det er faktisk det første tidspunkt i det hele, hvor Hector han egentlig tager sig sammen til ligesom at prøve at gøre noget mod Achilles. Men igen kan vi se, at Achilles han er stadig alt for overlegen. Det vi kommer til at se nu, det er, at Achilles han er sygt overlegen ved at holde skjoldet på ryggen, og ingen vil på nogen måde gøre sådan i dag. Det er kun for at vise sig frem. Men på en eller anden mærkelig måde, så viser det også hans dyriske side ved at han bare hopper frem i ham og bare gør sig åben på alle mulige, altså på alle tænkelige måder. Lige der kan I se, at Hector ramte Achilles. Det viser, at Achilles ikke er udødelig som en rigtig gud, men godt kan blive ramt. Det viser sig også, at han er en hero, som så er en helgud. Her hvor I kan se, at Hector han vælter over en sten, der kan I høre her lige om lidt, at Achilles siger, at han skal rejse op igen. Fordi der er jo ikke noget værd ved at slå en væltet mand ihjel. Det ødelægger ligesom hans omdømme ved, at han har fået hjælp til på en måde at slå Hector ihjel på. Og det er også det med, at hvis du slår en svag mand ihjel, så gør det dig selv sværere. Hvis du så slår en kæmpe, stærk mand ihjel, så bliver du automatisk stærkere på den måde. Som man kan se lige nu, så er Hector blevet træt efter kampen, hvor Achilles stadig har sin faktisk det meste af sin styrke. Man kan ikke rigtig se på, om han har været i kamp. Og det er også det, der sådan gør udfaldet her, som vi kan se nu, at Achilles stadigvæk har sin menneskelige hurtighed og styrke, og at han ikke bliver lige så hurtigt træt som Hector. Og det er så det, der gør udfaldet af kampen. Som vi kan se nu, så har Achilles en speciel position lige der. Den position, det er meget klassisk igen for at vise sig,